Hvad sagde vi klokken var? 1. Ja, vi har jo stadigvæk lidt vej. Er det ikke rigtigt, Jesper? Jo, det har vi. Det har vi. Vi har i hvert fald 2 timer nu. Det vil jeg skyde på. Og ja, det er også lige det. Altså, hvis vejret er sådan her, når vi skal ned, så er det ikke noget problem. Hvis det bliver tåget, som i går, så bliver det et problem at finde ned. Men nu er vi snart oppe på den der højderyg, og så er det det. Ja, nu Så kommer vi til den første tæne. Og når vi nu er her... Nej, men det går også. Det går lige i balancen her. Det går lige i balancen. Nu er vi simpelthen på Langeskavlstænden. Hvad? Og det her, det er rimelig storslået. Det er svært at fokusere. Hvor helvede kan mit kamera ikke fokusere? Vej ned igennem de der skær der, så man ikke behøver at gå så meget op igen, når man går ned. Jeg synes ikke, det har været så slemt. Nej, selvfølgelig nogle små, men det tror jeg ikke, vi kommer udenom. Så tror jeg bare, at vi kommer ud til noget fucker. Hej Jan, har en hilsen til dig. Hej Jan. Hej Jan. Jeg har jo sendt Jan et billede i dag. Har du det? Ja. Hej Jan, vi er oppe at svæve. Vi er på vej. Vi fandt Rasmus på vej, dog. Det er den vej.